Hej, mit navn det er Christian. Og jeg hedder Louise. Og vi kommer fra Aarhus Universitets Kemishow. Ja, og i dag skal vi nu lave et forsøg, som er for børn og barnlige sjæle i alle aldre. Yes, og til det her forsøg, der skal man bruge nogle skåle af en eller anden slags. Man skal bruge noget majsstivelse, eller kartoffelmel kan også bruges. Og så skal man bruge noget vand. Kun de tre ting. Ja, så det er jo simpelt, og noget, man nærmest bare kan gå i gang med det samme. Ja. Vi har lige kitler på, fordi det sviner rigtig meget. Det skal man også lige tænke på derhjemme. Man skal gøre det et sted, hvor det er okay, at det sviner lidt. Og det kan godt ske, at man får lidt på tøjet. Men så længe man tager højde for det, så kan man lave det hvor som helst. Ja, så skal vi ikke bare få kommet i gang med nogle skåle her? Så vi tager en skål og en bøtte majsstivelse, og så fører vi bare ned i. Og her skal man bare bruge en hel masse? Ja. Sådan. Så skal man have noget vand. Og det skal man ikke have så meget af, så man kan prøve at sammenligne det lidt med, når man laver glasur. At der har man meget flormelis og ikke så meget vand. Så prøver man lige at røre rundt. Det var ikke nok. Og så det her, det er sådan lidt med at sjusse lidt frem til at prøve lige så stille at putte mere og mere vand i, indtil man får en konsistens, der passer. Ja, så man skal ikke kunne se noget pulver tilbage. Det er det eneste, der er vigtigt her. Man vil kunne mærke, når man rører rundt, at det er rimelig, det kan være rimelig hårdt at røre. Det er meningen. Og vi forklarer, hvorfor det er sådan lige om lidt, og hvad der faktisk er sjovt ved det. Ja, men ellers så er det bare frem med skeen og i gang med at røre så godt, som man nu kan. Ja. Også nogle gange, at vi bliver kaldt for rørshow, fordi vi bare står og rører rundt i tingene hele tiden. Men jeg tror, at min den er blevet rigtig fed nu. Så hvis man prøver at se det, nu prøver jeg lige at stikke fingrene ned i det, så vil man kunne se, at det kan jeg nemt, at det er sådan væskeagtigt. Jeg kan bare stikke fingrene ned i, og jeg kan bare tage dem op igen. Men hvis jeg så i stedet for prøver at slå hånden ned på, altså gøre bevægelsen meget hurtig, så kan jeg slet ikke komme igennem. Og den opfører sig heller ikke som en væske. Hvis I tager noget vand, og så slår hånden ned på, så vil det altså sprøjte ud til alle sider. Sprøjter lidt her, men ikke ret meget. Man kan også lige prøve at tage noget af det op. Og det er faktisk ikke så nemt. Men hvis man gør det, så vil man kunne se, at det vil være helt fast, når jeg står med det i hånden. Men i det, at jeg bare slipper, så bliver det helt flydende. Og det er ret sejt. Ja, og det er faktisk det, man kalder for en ikke-newtonsk væske, som netop handler om det her med, at hvis man er blød, så føles det som en væske, som er meget flydende, men hvis man påvirker det med masser af kraft, så bliver det altså ret hårdt og stift. Og det er det, der gør, at man kan stå og lege lidt med det, og hvis man bevæger det hurtigt nok og trykker lidt, så er det næsten lidt ligesom modellervoks. Og så bliver det så flydende igen. Hvis man er meget kreativ, så kan man også putte noget grønt farve i, og så bliver det til sådan noget monster-slims-agtigt noget. Ja. Og nu har jeg også fået en god konsistens på min, så jeg kan også prøve at tage den op her og trykke på den og mærke, at den er god hård. Og så ser man igen det her med, at når man slipper den, så falder det fra hinanden. Så føles det som en normal væske. En anden newtonsk væske, som I sikkert også kender derhjemme fra køleskabet, det er ketchup. Og der har I jo lige lært, at hvis man giver meget kraft på det, så bliver det stift. Og det er jo det, man tit gør, når man skal have ketchup ud af sådan en flaske, så slår man bagpå. I virkeligheden så er det den dårligste måde i forhold til væsken, fordi der vil den bare blive stiv. Så man skal lige tænke sig om næste gang, når man bruger ketchup. Så det her, det kan man have sjov med mega længe, i hvert fald hvis man er en som mig. Jeg synes, det er sjovt. Og det er ikke på nogen måde farligt heller. Nej. Yes. Så det kan I prøve, og jeg håber, I vil have sjov med det.